teleprompteren. Det hemmelige våben, der bruges af alt fra nyhedsoplæsere til præsidenter, og som, hvis du lærer at bruge den, kan få dig til at virke mere professionel i dine videoer. Eller den kan få dig til at virke mere kunstig og robotagtig, hvis du ikke lærer at bruge den ordentligt og ikke tænker over, hvordan du skriver den tekst, du skal læse. Velkommen. Efter jeg udgav min behind the scenes video, har flere spurgt, om ikke jeg kunne lave en video om en teleprompter. Så i den her video, der ser jeg nærmere på, hvordan teleprompteren virker, hvordan du bruger den og stadig virker naturligt, og så viser jeg dig, hvordan du kan bruge din telefon eller tablet som en teleprompter, hvis du ikke har lyst til at bruge penge på en rigtig en. Så lad os komme i gang. En teleprompter er egentlig ret simpel. Den består af en glasplade, der sidder i en cirka 45 graders vinkel, og foran er der en vandret monteret skærm. I de fleste billige teleprompter, der er det bare en hylde, hvor man kan lægge en telefon eller en iPad, men der findes også modeller, hvor skærmen er indbygget. Bag ved glaspladen, der kan man montere det kamera, man filmer med. Jeg har på min teleprompter måtte lave lidt af en MacGyver-løsning, bestående af en gammel iPhone-holder, nogle plastiksugerør og gaffatape. Og det er fordi det kamera, som jeg bruger til at filme med, DJI's Osmo Pocket 3, det simpelthen kommer for højt op, hvis jeg bruger den almindelige monteringsskrue i bunden. Kameras linse skal nemlig helst være nogenlunde midt på glaspladen, for at den ikke opfanger rammen på teleprompteren. Og på den her måde, der kan jeg lægge kameraet ned, så linsen er placeret det helt rigtige sted, og så kommer den også så tæt på glasset som muligt. Når man optager, så er kameraet dækket af et sort klæde, sådan at der ikke kommer lys ind på bagsiden af glaspladen. På den måde, der kan kameraet filme igennem glaspladen, uden at man kan se, den er der, fordi der ikke er noget genskin. Igen har jeg lavet en lidt MacGyver-agtig løsning med lidt pap og lidt gaffatape for at undgå, at det sorte klæde falder for langt ned, så det skygger for kameraets udsyn. Og det er igen, fordi det kamera, jeg filmer med, ikke har en normal størrelse. Men hey, det er der ingen, der ser, så hvis det virker, så må man godt være lidt kreativ. På forsiden af teleprompteren, der reflekteres den vandrette skærm op på glaspladen, så man kan se teksten, samtidig med, at man kigger direkte ind i kameraet. Kameraet, det opfanger ikke teksten, fordi den blot reflekteres, og fordi det er så tæt på glasset, uden refleksioner bagfra. Jeg bruger en gammel iPad som skærm. Jeg har downloadet et gratis program, der hedder Teleprompter Pad, som fungerer ret godt for mig. Jeg har lagt et link til det nede i beskrivelsen. Jeg har også prøvet nogle andre programmer, som kostede penge, men den gratis app endte med at blive den, der fungerede bedst. Du skal bruge en teleprompter app, for den skal kunne spejlvende teksten på skærmen. Ellers bliver refleksionen jo spejlvendt, og så bliver den ret svær at læse. Når du har indlæst din tekst i teleprompter app, så starter du optagelsen, og derefter starter du teleprompteren. Og så kigger du ind i kameraet, mens du læser teksten. Der er flere ting, der er vigtige, hvis du skal få det til at virke naturligt. For det første, så skal du huske at skrive din tekst, som du vil sige den. Ikke som du vil læse den. Tit så skal der lige et ekstra ord ind hister her, som man måske ville undlade, hvis det var en tekst, der bare skulle læses. Et godt trick, det er at læse teksten højt for sig selv undervejs. Så vil du ofte opdage, at der er ting, som lyder lidt unaturlige eller ikke ligger rigtigt i munden, når du siger dem. Det er vigtigt, at teksten føles naturlig for netop dig og er skrevet, som du ville formulere dig, hvis du førte en almindelig samtale, for ellers så er det svært at virke naturligt. Når jeg skriver mine manuskripter, så læser jeg dem højt for mig selv mange gange, før jeg når til den endelige version, for der er altid lige nogle justeringer, der skal til, før det rigtigt flyder. Et andet trick til at virke mere naturligt er at kigge lidt væk fra kameraet. Bare en gang imellem. Hvis du stirrer stift ind i linsen hele tiden, så kan det godt virke lidt mærkeligt, for det vil man jo heller ikke gøre i en normal samtale. Det er også vigtigt at vise følelser, så hvis du siger noget sjovt, så må du gerne smile og lave ansigtsudtryk, så man kan se, at du er et menneske og ikke en robot. En øvelse, du også kan gøre, det er at kigge på noget andet end teksten undervejs. Hvis du snakker om en eller anden ting, så kig på den. Det er sværere, fordi så kan du ikke følge med i teksten hele tiden, men igen, så virker det mere naturligt, og så er det en god øvelse i at kigge væk fra kameraet en gang imellem. Der er også et par praktiske ting, du skal være opmærksom på. Dels så skal du sørge for, at hastigheden, som teksten scroller med, den passer til den hastighed, du taler med.
Hvis den er for langsom, jamen, så løber du tør for tekst, og hvis den er for hurtig, så kan du ikke nå at sige det, der står, før teksten er forsvundet fra skærmen. I alle teleprompterprogrammer, der kan man justere hastigheden for at få den til at passe, og her der er du nødt til at eksperimentere lidt, indtil du finder en hastighed, der passer godt til netop dig. Der er også nogle programmer, hvor man kan tilkoble en fjernbetjening, så man kan pause teksten undervejs, men dem har jeg personligt ikke haft brug for. Hvor hurtigt eller hvor langsomt teksten skal bevæge sig, det afhænger selvfølgelig også af tekststørrelse, og ikke mindst, hvor mange bogstaver, der kan stå på hver linje. Og det er den anden praktiske ting, du skal være opmærksom på. Jo tættere du er på kameraet, desto kortere skal dine tekstlinjer være. Som du kan se, så er mine linjer ret korte, og det er fordi, jeg sidder relativt tæt på kameraet. Hvis linjerne på teleprompteren er for lange i forhold til afstanden til kameraet, så kan man nemlig se dine øjne sådan bevæge sig fra side til side, når du læser teksten. Ideelt set, så skulle jeg faktisk sidde lidt længere væk, for indimellem, der kan man godt se mine øjne bevæge sig, men fordi mit kamera har et relativt bredt synsfelt, så er jeg nødt til at have det på den afstand, jeg har, for ikke at få for meget baggrund med. Afhængig af, hvad objektiv der er på dit kamera, så kan du måske nemt få lidt mere afstand. Hvis du ikke har lyst til at bruge penge på en teleprompter, så kan du faktisk bruge din telefon i stedet. Det kræver selvfølgelig, at det ikke er telefonen, du filmer med, for at det skal virke. Og så skal du kunne placere skærmen så tæt på kameraets objektiv som muligt. Ellers så kan man nemlig se, at du ikke kigger direkte ind i kameraet. Af samme grund så er du også nødt til at have en vis afstand til kameraet, for jo længere væk du er, desto sværere er det at se præcis, hvor du kigger. Her der må du bare eksperimentere lidt, indtil du finder den bedste afstand. Før jeg købte min teleprompter, der brugte jeg faktisk min iPad, for på det tidspunkt der brugte jeg telefonen som kamera. Jeg fandt ud af, at hvis jeg placerede iPad'en bag telefonen, så kunne jeg stadig se toppen af skærmen, lige over hvor telefonens kamera var. Og det fungerede faktisk ret godt, bare jeg ikke stod for tæt på. Det var ikke den mest sikre montering, bevares, men det virkede. Hvis du skal bruge din telefon som teleprompter, så vil jeg anbefale at investere i en såkaldt Magic Arm. De er geniale til at montere forskellige tilbehør på et stativ, og de kan fås til 400 kroner på Amazon. Hvis din telefon er en iPhone eller du har en iPad, så kan du bruge Apples gratis tekstbehandlingsprogram, det der hedder Pages, som teleprompter. I modsætning til de rigtige teleprompterprogrammer, så kan det ikke spejlvende teksten, men det skal det jo heller ikke, når du ser direkte på skærmen. Men det kan scrolle teksten automatisk, og du kan styre både tekststørrelse og hastighed. Nu skal jeg vise dig hvordan. Når du har åbnet dit manuskript og er klar til at optage, så trykker du på den lille cirkel med tre prikker øverst til højre og vælger præsentationsfunktion. Så kommer du i teleprompter mode, hvor du kan få teksten til automatisk at scrolle på skærmen. Hvis du klikker på de to A'er øverst til højre, så kan du justere både tekststørrelse, baggrundsfarve og hastigheden teksten scroller med. Du kan også indstille både margen, det vil sige længden af hver linje, og linjeafstanden. Rigtig mange af mine tidligere videoer er optaget ved netop at bruge Pages, og så placere min iPad bag telefonen, som jeg filmede med. Jeg håber, du bliver lidt klogere. Hvis du vil vide mere om det kamera, jeg bruger, så er der en video om det lige der. Giv også gerne den her video et like, hvis du kunne bruge den. Og hvis du ikke allerede følger kanalen, så kan du gøre det ved at klikke på mit billede lige der. Det er ganske gratis. Vi ses!